Nu er den sidste på mig. Poul, er du egentlig morgenfrisker, så er en menneske? Vi svarer på det. Nej. Det er jeg ikke. Men jeg står på vores mand i går her klokken. Det er de 6 om morgenen. Fordi det er i dag, at det er første officielt letbaneshow. Ikke Odderrisen. Den nedover. Jeg kan lide, at de havde det gamle Odderris. Så fik vi lent indenfor, tror du bare. Ja, jeg synes for eksempel det. Ja, så fik de, så lukkede de banen ned kort tid efter. Og nu kører de letbanen. Endelig til Renault. Den skulle køre sidste år, og det kom lige til. Men den kører i dag til Renault. Og min tanke er, at jeg tager med til Renault. Og direkte med tilbage igen. Fordi jeg skal hjem tilbage på arbejde. Så jeg er lige for fri i dag. Det var lidt over. Men jeg vil også møde senere, så gik jeg. Men det går nok. Jeg har fået det hele til at passe nogle mange, og jeg bare håber på, at jeg Riva ikke kommer forsinket på vejen hjem af. Hvordan så kom det over for morgenen af? Ingen kommentar til det. Fordi mit brødliv er privat. Velkommen til Aarhus Letbane. Aarhus til Renault. Og vi skal en tur til Reno, det hele heroppe. Så man nok ellers så kom ind i tog, der står ikke i drift. Men stiftsleden er der, og jeg er nu inde i letbanetoget mod Reno. Så velkommen til YouTube. Jeg håber, I nyder til videoen. Man ikke kunne høre solen. Så prøver vi at høre det nu. Lang champagne nu. Så nu er vi kommet til Reno, og toget er desværre ikke i drift. Således YouTube er jeg kommet tilbage på Odense til Vennerborg. Men der er lidt fejl i deres navn, så man kan ikke se hvor det er, men derfor er det så skiltet. Den der skal til Odder, og så er der en til Morslet. Der var der en der skal til Hødstrup og Lisbjergskolen. Men jeg skal op på trappen og så over nå min Reve-show, for jeg kan komme hjem og tilbage på arbejde. Så jeg vil sige tusind tak for at du så med. Jeg håber jeg snart kommer herover igen, fordi der er noget med et veteran-show herfra. Eller er det med MY 1126 fra Odense. Op i Aarhus, og så til Aalborg, og tilbage igen. Nu må vi se. Jeg vil sige tusind tak, fordi du er med. Vi ses.